Og hej min. Og helvede. I dag, hej mere. I dag skal vi spille Happy Wheels. Jeg har brug for at spille for min karakter. Jeg tror, jeg kan finde det. Okay. Okay, Lars. Okay. Lars. Skal vi gå her? Ja. Hold op, hvor er det svært, det her grønne verden. Hvorfor gå ud? Åh nej. Hjælp. Okay, Lars. Skal vi køre nu? Ja, hvor er det sjovt. Den er blevet sjovt. Åh nej. Okay, hvorfor kommer den ikke nu? Hvorfor kommer den? Jeg bruger for at vente her. Okay. Har du set her? Light by the by. Ja, okay. Skal vi ikke cykle? Okay. Så, hvad er det her? Halløj, vent mig. Jeg vil godt prøve noget. Ja. Godt. Det er godt nok hyggeligt. Har du set, hvad laver den der? Det er den godt nok mærkeligt. Okay, far, skal vi ikke cykle? Hold op, hvad er det? Åh nej. Åh nej. Ja, jeg kan prøve det. Hvor er det sjovt. Hjælp mig. Okay. Au. Hvad er det her for en? Hvorfor kører vi her? Jeg ved det ikke. Au.
Hvad var det? Den var ikke god. Okay. Så. Nej. Vil du have lidt frokost? Smokke. Badutski, skal du have noget frokost? Skal du have en sandwich? Eller en pølse? Jeg skal lige have svar. Giv mig noget mad. Jamen, hvad skal jeg give dig? Jeg vil ikke noget. Vil du ikke have noget? Hvad med noget koldskål? Jeg vil hvad for en skal vælge? Eller en pølse? Okay, En kold pølse med brød? Nej. Nå. Hvad skal du så have? Skal jeg have lidt at spise klokken 1:30? Skal jeg bare finde på et eller andet? Nå. Jeg skal ikke have noget mad. Ja. Jeg tror, det kunne være det her. Ja, jeg tror, jeg kunne slutte snart. No.